det der i, det kan jeg overhovedet ikke trække over. Det er sindssygt, vi røg det. Jeg går længere ned. Den kommer. Han er der toppen. Nej, jeg går her. Hvad? Op på den der. Jeg tænker, at man kan feste til at springe over på morgen. Hvad er morgen? Jeg bliver her. Ja. Det er jo meget godt. Det er jo meget godt.